Vi skal lige have, vi skal lige have. Det er også lavet en frække, at vi kører på et, og drengene kører på to. Gerne. Det kan være, det ser lidt, men det kan være, det er flot. Det kan også være, det ser lidt. Prøv det. Drengene kører på to, pigerne kører på et. Ja, hvis det gør sådan her, vi skal lige se, om det gør sådan her. Ja, vi skal lige se det, selvfølgelig. Vi skal altså lige, Peter, skal lige have lov for at komme forbi. Nej, det er ikke noget af dem, der har fejl. Nej, det er nemlig det, og det er derfor, så ser det ud, som om det er mig, det kan jeg ikke. De tror, det er mig, og det vil jeg ikke have. De tror, det er de drenge. For vi står jo bare. Det er fint for mig at gøre det på to. Prøv bare at gøre det på to. Altså, de musikalske mennesker vil vide, at det ikke er drenge.